Er det den der? Jamen, er det retur? Ja, vi kan også tage den. Vi kan tage den her, den er jo nem her, fordi den føler du har oppe på tegningen. Det er jo den ventil der, ikke? Og den stiller vi det varme vand med. Vi ved, at når den står på det der, så giver den så meget varmt vand. Men hvis nu der bliver et stort varmvandsforbrug, så vil den her jo bare stå åben. Det vil sige, så vil vandet jo bare kunne suges vildt ud igen. Hvis den så ikke kan følge med at lave varmt vand, så bliver returen jo varm. Og det vil vi ikke have. Den bestemmer vi med den her ventil. Den vil vi kun have til en bestemt temperatur. Så det vil sige, at vi sætter den skala, det kan vi gå ind og læse sikkert sted, når den står på 1, så lukker vi kun returvand ud med en eller anden temperatur, som vi ønsker. Ja, det er så fint nok. Det kan så være, at dem, der kommer til at bade, hvis nu det er en badeanstalt, så bliver det koldt vand på et tidspunkt. Jamen det er vi så ligeglade med, for vi vil ikke have noget varmt vand tilbage. Nej. Så kan vi vælge at tage skæld ud, og så gå ned og sige til skolen, at jeg har brugt for meget varmt vand. Så det er en sikring mod, at det ikke ræser for varmt. Du ikke sender for varm retur. Ja. Den der, det er til styring af det varme vand, og den her, det er jo til styring af økonomi. Ja, fordi den måler på det vand her, den måler her, den anden den måler der. Ja. Jo, men hvad måler den på? Måler den varme, eller måler den på gennemløb? Den måler på vandet, det løber igen temperatur. Okay. Gennemløb. Ja. Det vil sige, ved samme princip dernede på radiatordelen. Ja. Dernede. Ja. Det er nok det samme princip, bare på radiatordelen i stedet for. Ja. Men dernede, der sidder den på den anden side. Så det vil sige, der sidder den før. hvis du er 50 grader varmt vand, så stiller du den der blive 3,5. Og hvis det så bliver et kæmpe forbrug, og du ikke vil sende retur alt for varmt, så justerer du den her et eller andet, hvor nu kan vi så gå ind og se. Ja, så kan du gå ind og se på din skala, jamen, hvis den Hvad står på 1, og så kan du dæmpe det der. ja, så kan du hente den. Ligesom man kan sige, hvis du har en radiator, du skruer den op på 5, jamen så kunne du ske have en ventil her og sige, jamen det vand, der render ud herhen, det vil altså kun have til 20 grader. Så kan du stille den på 20, det er sådan set det samme, den gør bare i varme. Er det ikke det, der er nogle fjernvarmer, der begynder, eller nogle fjernvarmer? Jamen Peter og mig, vi snakker lige om returventiler, kan du huske det herude på radiatoren? Mange af de radiatorer herude har jo returventiler på. Ja, de er anderledes. Så de måler vandets temperatur på radiatoren her. Fremlægget kører bare ind i, og så stiller man den på 1, og så siger man, det vand, der løber ud af radiatoren, det er kun 19 grader, 20 grader, eller 25 grader. Så bruger du det optimalt inde i radiatoren. Ja. Men den anden der, den måler på luften. Der er vi ude i luften, og den måler herude. Ja. Men du har begge dele. Det kan man godt have. Ja. Fordi så kan du sige, jamen hvis nu du for eksempel har det hjemme i din stue, og så siger, at nu lufter jeg skulle lave havedøren op, så blæser der vildt kold luft ind, så åbner den her helt. Ja. Men så har du din returventiler, den har du stillet på 1, fordi så kan du valgt, jamen jeg vil kun lukke vand ud af den temperatur. Så det sker ikke noget, det tårner ikke igennem en radiator. Men der var en anden ulempe ved det system, det var, at det kræver en eller anden forholdsvis stor mængde til rådighed for at arbejde med det. Så var lige så godt. Bare en retur, det er jo lige meget. Så lige så godt have fremløb til at stå på fuld hammer. Det kræver en stor radiator. Nej. Nej, får du kørt. Ja. Så justerer du på retur. Nej, fordi så er det jo det. Hvis du nu sætter den her, ikke, og så er det skinner, solen skinner, så kan luften og jo mærke, at der er varmere, så lukker jeg sgu for mit fremløb. Den her, den kører konstant. Og det er derfor de nye termostater, hvor du kan sætte en føler på her, den kan måle, om der er et åbent vindue. Den her, den er lige glemt. Den måler bare på vandtemperaturen. Hvis den vandtemperaturen falder, så åbner den lidt. Man ser da ikke, at de har 2 termostater på nogle steder. Jo, har man set, ja. Men det er ikke særlig meget, du sætter i hvert fald. Hvis du skal bruge det system, så kræver det radiatoren er forholdsvis stor for at udnytte det. Jamen, radiatoren, hvad er det, man beregner radiator efter, Peter? Det er jo de der kilowatt, og så delta T, alt det P der lort. Jamen, hvad skal en radiator egentlig gøre? Den skal jo smide varmen af. Nej, den skal varme et rum op af en vis størrelse. Jamen, den skal også være god til at smide varmen af. Nej, tror du her. Den skal varme et rum op, og et rum, det har en vis størrelse. Og så går du ind og beregner din radiator i forhold til, at du har et fjernvarmeanlæg, hvor du skal have en god afkøling på, og at den samtidig kan varme rummet op. Det er det, den skal gøre. Så det er egentlig beregningen, du laver din radiatorstørrelse. Og det var der, man typisk stille en tak større måske. Det var en god dag. Det kunne man gøre, ja. Fordi så får du din afkøling. Ventilerne har i princippet ikke så meget med afkøling. Ja, du kan tvangsgøre det, men hvis du siger, at din radiator er for lille, og du kun vil lukke det ud med 25 herinde, så får du sgu ikke rummet varmet op. Nej, det er det, jeg mener. At den skal være forholdsvis stor. Jeg ved godt, du siger, at der er beregnet til stede. Jamen, den skal du jo beregne. Ja, men jeg synes bare, vi snakkede om, at når vi havde det der system, hvor vi prøver at udnytte det bedst muligt, så skal man virkelig tænke over, at radiatoren skal være stor. Fuldstændig korrekt. Ja. Så skal det ikke kun måske være beregning, men så er det meget godt gå et halvt nummer større op, hvis det var det. Ja, men det er jo altid fornuftigt at gå ind og sige, hvad rum og hus har her, og så lave radiatoren efter. Skal du huske at lægge det der på YouTube, ikke?
Nej, det gør du fandme. Smil, Lars. Smil. Når vi skal finde